Nå, jeg har lavet et lille eksperiment her, hvor den her applet, eller den her GeoGebra-fil, bruger en knap. Og når jeg trykker på knappen, så laver den en tilfældig skyder heroppe, og så viser der en tekst hernede. Der vises en tekst, hvor den beregner kvadratroden af skyderens tal heroppe. Hvis jeg gerne vil have de her ting til at stå lidt pænere, så kan jeg bruge indsæt tekst. Og her der skriver jeg så. Se, nu kommer den store forskel, og det er, hvis jeg sætter den her latexformel til, så kommer jeg til at kunne lave nogle flere ting. Og de ting, der jeg kan lave, de er hernede. Og hvis jeg tager rødderne her, så vil jeg gerne have den her, der hedder kvadratrode. Nu står der kvadratrode x hernede, men jeg vil gerne have, at den tager kvadratroden af skyderen heroppe, og den hedder a. Og den kan jeg finde over under objekter. Nu trykker jeg a her. Læg mærke til, at nu skriver den det her. Jeg kan lige slette x. Og så kan jeg skrive lige med. Og så skal jeg skrive b'eren her. Så på den måde så kan jeg få tingene til at stå lidt pænere. Og hele regnestykket står nu her.